Hey friends, og velkommen til den her video. Jeg håber, I har det sindssygt godt og holder ud og hænger i og alt det der. I dag, der skal vi lave en super hyggelig, super chill video, hvor vi også skal have min søster lidt med. Jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil tage lidt mere rundt sådan, hvad der sker i mit liv i dag. Det er mandag morgen, og jeg kan faktisk godt lide mandag. Jeg bliver altid meget motiveret om mandagen. Sådan, så om tirsdagen begynder at gå lidt ned ad bakke igen indtil sådan cirka torsdag, så begynder jeg at have det godt igen. Men indtil videre på den her mandag, hvor jeg filmer, er her rigtig dejligt. Hør lige, jeg har noget øje der. Jeg savner så meget at komme ud af døren. Jeg har aldrig nogensinde haft nogen problemer med at arbejde hjemme, før jeg blev tvunget til at arbejde hjemme. Det er faktisk også derfor, at vi skal have Ida lidt med i dag, fordi Ida og jeg, vi skal lige ud med nogle ting på vores fjernlager. Vi overtager nemlig vores nye kontor sådan så snart, og jeg glæder mig så meget. Ida og jeg, vi har lejet en bygning med kontorplads til begge og lærerplads til Novo Nordisk, og faktisk også lærerplads til noget, som Ida snart kommer med. Meget spændende. Og indtil videre har vi bare online shoppet en masse, købt en masse møbler, og de står alle sammen på vores fjernlager lige nu. Og jeg er selvfølgelig kommet til at købe lidt flere ting, som også skal derud, så det er blandt andet det, vi skal. Og det bliver så godt. Jeg glæder mig så meget til at rykke ind og filme flyttevlogs til jer og alt det der. Men lige nu, der er det simpelthen det fede liv, og jeg skal svare på nogle kundeservice mails fra Novo Nordisk. Og så spise den sørgeligste lille salat her med spelt og agurk. Og det minder mig om, at jeg glæder mig sindssygt meget til i aften, fordi at vi får HelloFresh i dag. Og det er et kæmpe højdepunkt på ugen, når man får sin måltidskasser. Jeg har siddet inde på deres app og har siddet og valgt ud til de kommende par uger. Jeg elsker HelloFresh's app, fordi at der er meget sådan et klart overblik over, hvad man gerne vil have, eller hvad man kan vælge imellem. Så hvis vi går ind på menuen for den her uge, som vi skal have, der har jeg valgt 4 forskellige retter. Men hvis jeg fx går ind på næste uge, så kan jeg vælge imellem helt vildt mange forskellige retter. Vi har noget gnocchi, vi har nogle asiatiske nudler, noget vietnamesisk inspireret oksekød, som er populær. De er også kommet med de her nye premium retter. Jeg ved blandt andet, at min mormor har bestilt den, der hedder strip loin steak. Jeg får min mormor til at bestille HelloFresh. Jeg får min moster onkel til at bestille HelloFresh. Så hele vores gård heroppe, den er faktisk ret så fugt. Jeg plejer at bestille til 4 mennesker, og så deler jeg det med min morfar og min søskende. Så min måltidskasse bliver altid leveret hjem med dem, og så laver vi maden sammen, og det er også det, vi skal gøre senere. Så jeg tænker faktisk ikke, at vi skal mere før lidt senere, hvor Ida og jeg, vi skal lave aftensmad. Og jeg vil sige, efter min sørgelige lille salat her, så glæder mig allerede til at få noget lækkert her til aften. Men nu til at svare på de her kundeservice mails. Fun. Og så skal vi hente Ida. Vi skal faktisk også lige ud og have taget en test her kl. 10. Vi ses bare der. It sticks, eat it fix. There you go. Thank you. Og skal jeg bruge min kold? Ej, det er slet ikke kold. Nu skal vi have stukket en pinde i ansigt. Yeah. Det er, vi skal være der om 5 minutter, og det tager kvarter at komme derhen. Det her, det er simpelthen fjernlageret, og der er så proppet. Der har aldrig været så mange ting herinde, som der er lige nu. Normalt så havde vi bare sådan backup ting af Novo Nordisk derinde, og nu er der så også stort set alle tingene til det nye lager derinde. Laver du lige en tur af, hvad vi har derinde? En tur simpelthen. Her der har vi vores skrivebord, vores nye skrivebord. Ja. Hallo, lidt, ikke at forglemme. Snapple. Snapple, vi har lidt godter. Vi tænker lidt, at det, sådan lidt, det kunne være lidt cool lige at have stående på sådan en mødebord. Jeg har sådan idéen om det, vi synes, det er nice. Ja. Men ja, nu har vi i hvert fald købt en masse af dem. Her, der har vi vores bænk. Ja. Er det rigtigt? Vi har et spejl ind til badeværelset. Det her, det er... Tøjstativ. Så det er ligesom, det der inde, det er et kirsebærtræ. Ja. Et falsk kirsebærtræ. Og hvad er der ikke også en violin fint inde? Og inde bagved, hvad er det, vi havde dernede? Stole og planter. Så har vi nogle af mine bøger. Vi har nogle flere Novo Nordisk mascara her. Vores diske, som vi bruger til vores meetups. Bubble bags. Super mange bubble bags. Alt det her, det er noget, vi har pakket, som skal leveres til magasin. Alt det her, jo, er det der viskestykke også noget der? Ja, det er rengøringsmidler. Ja, jeg gik amok. Jeg tror, jeg købte 1700 i rengøringsmidler. Ja, jo, der har man altså lidt. Det er bare ikke normalt. Jeg får lige se, hvor flot det er. Ja, jeg elsker den her farve. Ja, jeg elsker bare det her humlekin. Det er dansk, og det er bare sådan, det er lækre ingredienser, og det er også et lækkert design, ikke? Og så har vi en hulens masse tønder. Nogle af dem er der mit ansigt på. Nogle af dem har vi nogle Novo Nordisk quotes på. Vi rykker ind på det nye lager om 2 uger eller sådan noget. Og vi glæder os så meget. Jo, den kan ikke komme ind her. Og sygt til Svetlana. Jeg har den der Rasputin-sang på hjernen fra TikTok. Home we go. Det er noget lunch eller noget på mig. Og jeg kan godt spise på frokost. Jeg kan godt spise en bagel. Ida kan altid spise bagels. Jeg kan også godt spise en bagel, men det er for messy. Vi går i tænkeboks. Jeg er hurtigt lige hjemme for en stund. Jeg skal lige hurtigt hente nogle ting, og så er egentlig på vej hjem til mine forældre. Det har snedt så meget. Prøv lige at se det her. What the heck?
Jeg tror faktisk på en eller anden måde, at vi var ved at være færdige med sne, eller sådan, jeg følte, det begyndte at blive plusgrader og alt muligt. Men jeg elsker sne, så jeg er meget glad. Sne er altid bare bedst, når, sådan, når der er koldt, og solen skinner, og det er sådan helt crispy luften. Det var bare lige det. Måske hjem til mine forældre, eller hvad. Hi friend! Så er der altså kommet en kæmpe kasse med HelloFresh ind ad døren. Vi har bestilt 4 måltider til 4 mennesker. Jeg tænker, vi skal have den her i aften, fordi det ser sygt lækker ud. Men det er sådan en kokoskage med cashewnødder og koriander og linser. Så har vi noget tagliatelle. Vi har den her kylling fajita bowl. Og så har vi nogle asiatiske tacos. Og du har altså mulighed for at ind på HelloFresh og vælge imellem. Jeg tror, de har en familiekasse, en hurtig kasse, noget klassisk, og så har de også noget vegetarisk. Men I kan tjekke alt det ud derinde, der er super meget at vælge imellem. Så vi plejer at have en god blanding herhjemme, sådan halv vegetarisk, og så det der med kød, det spiser min familie, og så spiser jeg måske bare sådan lidt udenom det agtigt. Så alle kølevarerne kommer i den her pose, som du faktisk også, jeg mener, den skal, er det ikke papirskraldspanden, far, den skal i? Så det er jo fedt, at den skal i papirskraldspanden, og der ligger alle kølevarerne, så de skal bare direkte på køl. Og så elsker jeg, hvor simpelt det er. Du får ikke sådan 40 kasser, så du skal stå selv sådan og sortere imellem dine grøntsager, og hvad det nu var, du skulle bruge til den ret, og hvad det var til noget andet. Det er helt sådan idiotsikkert farvekode her, så vi har en lilla en på den her kokoskage. Og det vil sige, at når jeg vil lave den, så er det egentlig bare at tage posen med det lilla klistermærke frem. Det er da svart. Ida Emilia Åstrup, aka Shitchef, aka Instagram madqueen. Madqueen. Så nu tænker jeg, klip til en lille hyggelig montage af Ida og jeg, der laver mad. Yes. Tur her efter aftensmaden. Jeg ved seriøst ikke, hvad der sker der på mit hår. Og jeg har sne over det hele. Der skal jeg lige sørge for, at alt det her det kommer væk, før jeg kan køre hjem. Men nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at køre hjem i det her sindssyge vejr. Og så tror jeg, jeg skal have et bad, fordi look at this. Det er helt galt. Og så er scenen sat til en lille aften hygge, I don't know, på sofaen med min dyne. Jeg tænker, jeg skal se noget L-Word eller Game of Thrones eller et eller andet. Jeg elsker det her tidspunkt af aften. Klokken er sådan 9:30, og alt er sådan roligt, og jeg har haft en dejlig dag. Det her, det er sådan et godt tidspunkt på dagen til sådan lidt selvforkælelse. Hvis nu du har en kæreste, så er det sådan, så er det et tidspunkt, hvor man også bare sådan slapper af og hygger sig. Og hvis nu man, I don't know, bor hjemme, så kan man jo også lave noget hyggeligt med sin familie. Eller hvis man er ligesom mig, super på single, så er det simpelthen bare en date med HBO. Inden jeg smutter helt, så vil jeg lige dele min rabatkode med jer til HelloFresh. Den hedder altså Cook with Julia, og den kommer altså til at give dig 30% på din første og din anden måltidskasse, og 10% på den tredje og den fjerde. Det vil altså sige, at du sparer 725 kroner på tværs af de her første 4 måltidskasser. Det synes jeg personligt lige skal begynde at gøre, for der er sindssygt mange lækre retter. Og så er det fedt, at man lærer at lave nogle nye retter. Man kommer ligesom til at udvide sit opskriftsrepertoire. Men jeg tror sådan set også, at det var alt for den her video. Tusind tak, fordi du så med. Du kan selvfølgelig give den her video en thumbs up, hvis du godt kan lide den, og subscribe, hvis du gerne vil se mere. Og så må du også bare have det mega, mega godt, og så ses vi håbentlig i min næste video.